fronten videre bred. Den skal ungdommen ilde og mene. Den skal knuse hver grænsernes led. Den var forrest i fredelig færden. Den var forrest i stormklokkens klemme. Den er fanen, der favner hele verden. I dens folder er fremtidens gem. En aftale om, at vi får en hjælpende hånd, hvis vi bliver ramt af sygdom eller får en fyreseddel. At alle vores børn skal have lige muligheder for at få en uddannelse. En aftale om, at vi griber hinanden, hvis vi falder. Det er en rigtig god aftale. For vi ved, at vi alle kan falde. Alle kan få det svært. Men vi tror på, at ingen skal have det svært alene. Og det er det fællesskab, vi fejrer 1. maj. Men ligesom det stærke og solidariske fællesskab ikke er kommet af sig selv, så er det ikke noget, vi nogensinde må tage for givet. Vi skal vælge fællesskabet, og vi skal blive ved med at slås for det hver eneste dag. For lige nu er vores fællesskab under angreb. Siden vi stod her sidst for præcis et år siden, der har Danmark fået en ny statsminister. Det tror jeg, de fleste har opdaget. Og det vi har set i dette år, er et vedvarende og stædigt angreb på fællesskabet. Med en enestående præcision har Lars Løkke Rasmussen formået at finde frem til de mennesker i vores samfund, der har allermindst. Og når han har fundet dem, så har han et eneste mål at gøre dem fattigere. Han har taget tusindvis af kroner op af lommen på den enlige far eller den enlige mor, som har fået en fyreseddel. Han har gjort det endnu sværere at betale husleje for dem, der er ramt af sygdom. Han har skåret milliarder på verdens fattigste, på støtten til mennesker med handicap, på vores børn, på plejen til de ældre. Og kære venner, regeringen og deres jagt på dem, der har mindst, er farlig for vores fællesskab. Regeringen er i fuld gang med at rive ned, frem for at bygge op. Og det sikkerhedsnet, der griber os den dag, vi får brug for det, er Lars Løkke Rasmussen i gang med at travle op. Vi skal derfor love hinanden i dag, at regeringen skal have modstand hver eneste dag. Vi skal sige nej tak til de usolidariske angreb på fællesskabet. Vi vil nemlig have mere fællesskab, ikke mindre. Og jeg ved godt, at højrefløjen render rundt og siger, at alt det her med at tage fra de ledige og fra de syge, det i virkeligheden handler om respekt for de lavtlønnede. Men det er da en fuldstændig absurd form for logik. Den lavtlønnede rengøringsassistent bliver ikke rigere af, at hendes fyrede kollega bliver fattigere. Og den lavt lønnede pædagog medhjælper bliver ikke gladere af, at andre mennesker lades i stikken. Så til alle politikere i Blå Blok skal vi sende en klokkeklar besked i dag. En besked om, at vi ikke falder for deres spinnummer. Deres politik har intet med respekt at gøre. Og det er i virkeligheden respektløst, at de tror, at vi er dumme nok til at hoppe på den. Og her på arbejdernes kampdag, så synes jeg også, det er værd at nævne, at et parti, Dansk Folkeparti, går rundt og siger, at de er et arbejderparti. Det Dansk Folkeparti, som har været med til at fjerne efterløn. Den Kristian Thulesen Dahl, som fik ideen til at forringe dagpengesystemet og dagpengeretten for alle mennesker. Og det Dansk Folkeparti, som for ganske nylig med en borgerlig regering ved roret, har lagt stemmer til at skære i både kontanthjælp og boligydelse til Danmarks fattigste pensionister. Til Dansk Folkeparti er der vist kun én ting at sige.
Sådan handler et arbejderparti aldrig. Udover at have en nærmest ufattelig evne til at finde frem til dem i samfundet, der har mindst, så har Lars Løkke Rasmussen også en imponerende evne til at finde frem til dem, der har mest. Lige nu der har både Lars Løkke og Claus Hjort utroligt travlt. De sidder nemlig og regner på regeringens skattereform. De har nemlig lovet deres venner, at det snart er tid til gaver. Og samtidig med, at regeringen planlægger skattelettelser til dem i samfundet, der har mest, vil de tvinge kommunerne til at skære på både børn og på ældre. Og det er i de her uger, det er i de her måneder, at beslutningerne træffes. Så jeg synes, at vi alle sammen skal komme med en meget klar opfordring til borgmestrene i landets kommuner. Både her i dag, men også den 12. maj til de demonstrationer, der er indkaldt i hele landet. Sig fra over for regeringen. De skal holde op med deres vrøvl om, at der ikke er råd til velfærd. For det er noget vrøvl. Jeg tror, de fleste har set de her meget store annoncer i landets aviser for nye kampfly. De hænger også rundt omkring på busstopstederne. Og det er fordi, at et flertal i Folketinget vil bruge op mod 90 milliarder kroner på nye fly til endnu flere tåbelige og endnu flere forfejlede krige. Og helt ærligt, hvis der er så mange milliarder til et flyvevåben, så er der nok også råd til, at hjemmehjælpen kan bruge lidt mere tid ude hos de ældre. Og penge til lidt flere pædagoger til vores børn, der i hverdagen har så hårdt brug for det. Så kære Lars Løkke, drop dine kampfly. Drop dine skatterabatter til de mest velstillede. Og fjern fingrene fra vores velfærd. Den 1. maj handler jo ikke kun om Danmark. 1. maj, der kigger vi også ud over landets grænser og husker, at solidariteten, den er international. Og lige nu er der millioner af mennesker, der har brug for solidaritet. For verden gennemgår lige nu en af historiens største flygtningekriser. Svaret fra Christiansborg har indtil videre ikke været solidaritet. Svaret har været at skære på udviklingsbistanden, sætte Støjberg til at vogte Danmarks grænser og beskrive mennesker, der flygter fra bomber og fra myrderier, som nogen, der nok bare vil nasse. Samtidig så fosser milliarderne ud af fælleskassen og over i skumle banker, der gemmer sig bag store palmeblade i Panama. Nogle af de allerrigeste i det her samfund har nemlig besluttet, at de ikke vil bidrage til fællesskabet. Vi skal derfor også i dag slå en ting helt fast. Nasserne, det er ikke de flygtninge, der sidder i verdens flygtningelejre. Nasserne er ikke det menneske, der er risikeret at komme på førtidspension på grund af en arbejdsulykke. Og det er ikke de mange mennesker, der står i kø på jobcenteret. Nasserne, de sidder og gemmer sig i Luxembourg eller i Panama. Og hvis man vil bekæmpe nasseriet, så er det der, man skal sætte ind. Og det er ærligt talt på tide at komme i gang. Og den solidaritet, vi fejrer i dag, den gælder også for vores børn, og den gælder også for vores børnebørn. Alle os, der er her i dag, vi har klodens fremtid i vores hænder. Det er vores opgave at få erstattet kul og olie med sol og vind. Vi skal satse på økologi i stedet for store forurenende grisefabrikker. Vi skal sige nej tak til mere gylde i vores natur, også selvom det gavner den håndfuld godsejere, der har været med til at gøre Lars Løkke Rasmussen til statsminister. For vores natur,
vores fjorde og vores grundvand. Det er vores alle sammens. Den rene luft og det rene drikkevand skal vi ikke miste, fordi Lars Lykkes venner gerne vil tjene lidt flere penge. Tværtimod, vores natur har brug for handling mere end nogensinde før. Og vi klarer den ikke med lidt konservativt pyntegrønt, som vi sidder og forhandler om lige nu. Det er vores opgave at skabe mulighed for mere bæredygtige liv og et mere bæredygtigt samfund. Skræmmende mange mennesker knækker sammen, fordi de ikke kan få arbejde og familieliv til at hænge sammen. Hvad med at give de mennesker, der er i job, lidt mere fritid, og samtidig skabe arbejde til dem, der går ledige? Lad os nu begynde at dele arbejdet. Kære venner, vi skaber selv det samfund, vi lever i. Og den retning, Danmark bevæger sig i, kan ændres, hvis vi vil. Det er ikke en naturlov, at de rigeste skal blive rigere, og de, der har mindst, skal have mindre. De politiske beslutninger, de træffes af mennesker. De mennesker kan skiftes ud. Beslutninger kan ændres. Når man hører på Lykke og Claus Short, Støjberg, Thulesen Dahl, så får man utrolig meget lyst til at slukke for fjernsynet. Og bare vende ryggen til. Melde sig ud af det hele. Men vi skal tænke på, og vi skal huske, hvor meget vi har at vinde, hvis vi insisterer på at stå sammen. Hvis vi insisterer på solidaritet, på bæredygtighed og på tillid til hinanden. Vi skal huske på, hvor stærke vi kan blive, hver især, når vi står sammen. Vi skal ikke rive ned, vi skal bygge op. Og frem for alt, så skal vi nægte at opgive hinanden. Rigtig god 1. maj. Taler også skulle. Du skal til Farum. Du kan hilse dig ind og sige, at vi mobiliserer til 12. maj her for fuld kraft. Og jeg kan ønske dem held og lykke med deres aktiviteter derinde også. Så er det ellers ved at være til.